jeg valgte Global Studies retningslinje på grund af det engelske. Jeg valgte Global Studies, fordi at jeg følte, at engelsk var et af mine yndlingssprog, og jeg kan godt lide at snakke det. Plus, der var rigtig mange fede muligheder. Og så fik jeg læst lidt om, at sådan fællesskabet på Global Studies ofte er meget stærkt i forhold til, hvad det er på andre linjer, og det synes jeg også var vildt fedt. Vi har engelsk samfundsfag historie på A-niveau, og så snakker vi engelsk i undervisningen og skriver opgaver på engelsk. Og sådan alt, hvad der foregår på dansk i andre fag, foregår på engelsk hos os. Inden vi selv startede, så var jeg i hvert fald meget nervøs for, hvordan sådan niveauet var i undervisningen. Ja. Fordi det er jo meget engelsk præget, og selvom man godt kan lide engelsk, så var jeg lidt nervøs for, om det måske var lidt for svært niveau. Men det synes jeg helt klart ikke, det er. Altså, lærerne er jo gode til at tage fat om en, og ligesom, altså... Lige præcis, og hvis man siger på et tidspunkt, at der er noget, man simpelthen ikke... Altså, sig lige det på dansk, eller sådan, så gør de det bare, så siger vi det bare på dansk. Så det skal virkelig ikke være niveauet, der afskræmmer en, føler jeg. For man kan, man skal, der er altid plads til forbedring. Lige præcis, altså, man skal kunne lidt engelsk, det skal man. Man skal kunne forstå sådan det basale engelsk, men man skal nok lære det. Altså, det er det, du siger med, at niveauet bliver højt. Det er ikke rigtig højt, når man starter. Det bliver højt. Det er sådan det ene aspekt af det med engelsk i undervisningen, og så er der det, at vi får nogle lidt federe studierejser. Vi skal til USA, til New York her til september, og var i Amsterdam, det var så lidt coronapræget og sådan ting, i marts, men vi har lidt mere studierejse og til nogle lidt vildere destinationer. Så det er også, det er meget fedt, det er sådan, det er ret cool. Til den internationale linje, så er det meget Danmark, og så USA og England. Det er meget sådan de tre lande, vi har med at gøre. For eksempel så har vi lige haft om Folketinget og de forskellige partier, hvor vi også sammenlignet med USA og hvordan deres regering fungerer. Så det er måske bare sådan Global Studies præget, at man ligesom sammenligner Danmark med de forskellige andre lande. Noget, jeg synes, der er virkelig fedt ved Global, er, at man kan mærke, at eleverne er mere engageret, end de er på altså mange andre steder, man sådan kommer hen. Men også, at lærerne virkelig går op i, at vi har det fedt, og vi er en del af et fællesskab igen, hvor lærerne er med i det fællesskab. Det er tydeligt, at Global Studies er noget, de har tilvalgt at være lærer på, synes jeg. Ja, hvis man er typen, der går meget op i, sådan, i forbindelse med lærere, så skal man vælge Global. Der er en virkelig stærk identitet i det at være Global elev. Det er sådan, jeg ved ikke, det ligger bare sådan implicit i at være en del af Global, at det er os, eller sådan, vi har den ting til fælles, og det er en stor ting her til fælles, det er en fed ting her til fælles. Så vi sådan, selvom at vi måske ikke har vildt meget undervisning sammen, fordi vi er jo forskellige klasser og forskellige trin og sådan ting, så siger vi, altså vi siger hej til hinanden på gangene, og sammen på gangene, og hygger os, sådan, vi ved, hvem der går i hvilke klasser, vi ved, når vi ser en, der går i Global, at personen går i Global. Og det bliver sådan, det bliver også en fed ting at have. Jeg synes, at man skal vælge Global Studies for simpelthen at få et større perspektiv på, hvad der foregår ude i verden. Så hvis man er sådan en, der er virkelig glad for samfundsfag, og jeg synes, at det er mega fedt at have om et sådan lidt større globalt perspektiv, eller have om samfundsfag i et større globalt perspektiv, så skal man helt sikkert vælge Global Studies. Engelsk er et sprog, man taler rigtig, rigtig meget, så jeg tror helt klart, at du får en bedre viden for, hvad der foregår ude på Danmarks grænser. Hvis man virkelig synes, at det er fedt at have et ordentligt og et godt forhold med sine lærere og sine medstuderende, så er Global altså også et virkelig godt bud. På en linje og et sted, man vil kunne have det rigtig fedt. Og plus snak lige det mere engelsk, end man gør på de andre linjer. Du får lige lidt ekstra med. Ja. Hvis man har stærke holdninger, både politiske og ikke politiske holdninger, man godt kan lide at sådan argumentere for at diskutere, så er Global også et rigtig fedt sted at være. For det gør vi rigtig meget hele tiden. Det er mega fedt.